Hej alle sammen, og velkommen til den her video, hvor vi skal spille på Mr. Spikelands server, som han livestreamer jo her, når den her video bliver optaget, hvor at jeg så skal prøve at spille sammen med ham derinde. Hvorfor er den nede i hovedet? Og så skal jeg lige have det her skruet lidt ned. Og så skal jeg lige sige. Okay, let's try to get down. There we go, honey.
Oh,
perfekt. Ja. Wenn ich dann auch habe, würde ich mich auch haben. Ja, thank you.
I'm trying to remember what I had on. I had to let him go. Not good. Se non lo stesso video non è aprire il canale, non so like subscribe, ahai, e vedere qui, e vediamo.